Ej, skal jeg sige det her igen? Jeg har ikke sagt nogen grimme ting, vel? Skal vi sige de ting, der står i det manuskript her? Ja, det er det, der er planen. Jeg kan huske det, når jeg læser det. Du er min egen lille guldklumpe. Du er min guldklumpe. Du er en drømmeverden. En fed scene at sidde og genindspille. Fuldstændig klogt. Det er så fucking dumt. Og så var mit hoved bare... Hvad fuck? Det gør mig lidt ked af det. Jeg gør mig. Nu er der en, der skal dø. Jeg kan jo på ingen måde vælge mellem de to piger. Vælg en. Det er svært at være indspadet så lang tid. Jeg kunne da stadig den dag i dag. Det er jo mobning. Jeg kan ikke blive sur på Peter. Er vi tilbage, eller hvad?